Der er en historie, handler om en neuron. Består af et zone med en brændende dritteraktion. Cellen migrerer ud i nervesystem. Leder efter venner, det kan være et problem. Når de migrerer og også aggregeret, begynder aksoner, den dritte at vokse her. Filopodia viser aksonen vej til de neuroner, der aldrig siger nej. Nu har vi en neuron med soma og den dritter, og også et færdig akson, den skal synaps med nogen. Det starter i præg og kører ned til post. Når det hele er forbundet, er der aktionspotentiale. Minus MV65. Aktionspotentiale. Og så fyrer den, og så fyrer den afsted. Det første der sker, er depolarisering. Næsrevkanaler åbnes, og natron flyder ind. Og i det mellemtid har det minus 65. Potentialet er nået, og vi har givet den gas. Kalium åbner, og kalium flyder ud. Natrium lukker, nu er det repolarisering. Kalium lukker, det er hypolarisering. Vi er færdige, det var aktionspotentiale. Minus MV65. Det var aktionspotentiale.